allerførste radioudsendelse, som faktisk blev sendt juledag i 1900 og et eller andet forfærdeligt lang tid siden. Måske en dag i 1800, det kan jeg ikke huske. Det er rigtig lang tid siden i hvert fald. Det var en mand, som har siddet og eksperimenteret med det her. Og han sendte så radioudsendelserne ud på det samme udstyr, som man brugte på skibe og på andre steder i den tid, til at morse med, du ved, Så der var nogen på et skib, som lige pludselig hørte stemmer inden for den her højtaler, hvor man ellers normalt bare kunne høre Så de troede faktisk, at det var spøgelser. Man var ret overtrykt på det tidspunkt. Man troede simpelthen, det var spøgelser, der havde været i den her udsendelse. Man fandt ret hurtigt ud af, at det bare var en mand, der sad og snakkede, lavede den første radioudsendelse nogensinde. Da man startede med at lave radio, der sad man med en pladeafspiller, og man sad og skiftede hver eneste nummer. Når der skulle spilles et nyt nummer, så skulle man finde en ny plade og smide op på den anden pladeafspiller, og så videre, så videre, så videre, ikke? Derudover var der også mange flere mennesker, der lavede radio. Der sad både en lydtekniker, og der sad en telefonpasser, og så sad selvfølgelig en radiovært eller to og sad og frøvlede i radioen. I dag, sådan et program, som jeg sender eftermiddagen på Radio 1, der sidder jeg kun mig. Der er kun mig til at styre det. Og så min dejlige computer, som er herovre ved siden af. Computeren spiller al musikken. Det eneste, jeg skal gøre, det er sådan set bare at skrue op for min fader, der er her. Det er min mikrofon. Og så skal jeg starte og slukke musikken, alt efter om jeg nu skal sige noget, eller er færdig med at snakke, ikke? Så det er faktisk det eneste, jeg laver i dag, i forhold til den gang, hvor der altså sad en masse mennesker og lavede en hel masse, osv. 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 Indholdsmæssigt, der er selvfølgelig også sket en hel masse siden, at vi her på Radio Silkeborg, skal tage også som eksempel igen, startede med at sende radio. I starten var det meningen, at alle lokale radioer i Danmark, da de startede med at sende, sådan set deres eneste formål, det var at skabe lokal debat, få lokale mennesker op i studiet og diskutere, hvordan man nu skulle bygge den nye landevej eller et eller andet, altså lokale indslag med osv. Og faktisk kan jeg meget enkelt vise, hvad der er sket på indholdssiden i radiomediet her på Radio Silkeborg. Jeg har nemlig et klip fra den allerførste prøveudsendelse, som blev sendt på Radio Silkeborg. Det var tilbage i 1985. Det lød sådan her. Du lytter til Radio Silkeborg. Ja, du hørte rigtigt. Radio Silkeborg. Det her er den første udsendelse fra din lokalradio. Men ikke den sidste, kan vi godt love. Det er en prøveudsendelse for at fortælle dig om Radio Silkeborg, og for at finde ud af, hvor langt vi kan nå ud i området. Hvis der er lidt knas og andre sjove lyde i udsendelsen, så er det fordi vi i dag bruger en sender, der for 20 år siden blev lavet til en svæveflyveklub. Og fordi vi har brugt det udstyr, vi nu lige havde for hånden. Men efterhånden, som tiden skred frem, og vi fik mere moderne tider, og ikke mindst også, at vi fik reklamefinansieret radio, det der hedder kommerciel radio, altså hvor vi tjener penge på reklamer, så steg kravene jo også til indholdet, og det blev også en anden slags indhold, fordi så var det ikke så vigtigt med lokale debatter, for det var der sgu ikke ret mange lytter til. I stedet for, som vi gør det i dag, jamen så er det mere underholdning. Så har vi en stand-up-komiker i studiet og snakker om hans nye show. Så spiller vi en hel masse god musik, eller laver et eller andet sjovt, så folk sidder og smiler lidt ude bag ved højtalerne og bliver på vores kanal, fordi at det er sjovt at høre på. Det er dejligt at køre hjem i bilen, imens man hører på noget sjovt radio. Så det er sådan forskellen fra den gang, hvor vi startede, og så til i dag. Det er mere underholdende radio i dag.